Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Rev. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. Rev. Kanin. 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 Frø. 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 Hest. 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 Vred. Vred. Vred.
Vred. Hun. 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 Sue. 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 Ur. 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 Dør. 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 Klasseværelse. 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 Stol. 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 Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Sue. Sue. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. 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 Krit. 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 Blomst. Blomst.
Blomst. Blomst. Lehm. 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 Hon. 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 Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. Hånd. Ansigt. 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 Ører. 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 Øj. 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 Næse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Fisk. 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 Ansigt. Ansigt. Ører. Ører. Øj.
Øj. Næse. Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. Fisk. Bøf. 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 Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld. Brun. Brun.
Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. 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 Vær godt. Vær godt. Se. Se. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæd. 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 Opkald. Opkald. Opkald.
opkald, sted, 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 lave, lave. Lave, lave, bin, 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 købe, købe. Købe, købe, bage, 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 terninger, terninger. Terninger, terninger, holde øje, holde øje, efterår, efterår, sæde, sæde. Opkald, opkald, sted, sted, lave, lave, bin, bin. Købe, købe, bage, bage, terninger, terninger, vil have, vil have. Vil have, vil have, koge, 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 løb, løb. Løb, løb, spille, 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 sker, sker. Sker, sker, skrig, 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 hoppe, hoppe. Hoppe, hoppe, syn, syn,
Sun. Sun. Takke. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. Hoppe. Synge. Synge. Takke. Takke. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. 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 Vente. Vente. Fangst. Fangst. Overskyet.
Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op. Hold op. Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lila. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 På. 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 Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lila. Lila. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud. På. På.
Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Purdy. Purdy. Purdy.
Hurtig. Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. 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 Ren. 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 Trist. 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 Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. Ren. I. I. Trist. Trist. Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. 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 Bevæge sig. Bevæge sig.
Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Langsom. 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 Sød. Sød. Let. Let. Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. Lang. Langsom. Langsom. Gul. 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 Færdig. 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 Hed. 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 Gammel. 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 Grøn. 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 Sort. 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 Grå. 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 Blå. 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 Farve. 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 Dyr. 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 Gul. Gul. Færdig. Færdig. Hed.
Sikkerhed. Gammel. Gammel. Grøn. Grøn. Sort. Sort. Grå. Grå. Blå. Blå. Farve. Farve. Dyr. Dyr. Ged. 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 Bryst. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Delfin. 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 Våd. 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 Lav. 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 Skulder. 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 Tand. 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 Bryst. Bryst. Elefant. Elefant. Slange. Slange. Delfin. Delfin. Våd. Våd. Lav. Lav. Skulder. Skulder. Tand. Tand.
knæ, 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 albue, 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 albue. To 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 tommelfinger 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 tilbage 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 mail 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 tandlæge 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 læge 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 arme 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 politimand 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 knæ knæ albue albue to to tommelfinger tommelfinger tilbage tilbage mail mail tandlæge tandlæge læge læge arme arme politimand politimand brandmand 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 familie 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 farfar farfar farfar
Farfar. Bedstemor. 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 Forældre. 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 Mor. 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 For. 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 Unge. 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 Tante. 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 Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. For. For. Unge. Unge. Tante. Tante. Søn. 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 Datter. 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 Neveu. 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 Notesbog. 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 Penalhus. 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 Taske. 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 Saks. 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 Blyant. Blyant.
blyant blyant viskelæder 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 lineal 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 søn søn datter datter nevø nevø notesbog notesbog penalhus penalhus taske taske saks saks blyant blyant viskelæder viskelæder lineal lineal lim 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 morgenmad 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 frokost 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 aftensmad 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 køkken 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 plade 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 gaffel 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 kniv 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 grøntsag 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 peber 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 lim lim morgenmad morgenmad frokost
Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Sokker. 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 Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Dyrt. Dyrt. Sokker. Sokker.
cykel, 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 sport, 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 punkt, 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 spørg, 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 spørg. Læs, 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 prøve, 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 prøve. Lavermad, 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 lavermad. Forstå, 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 forstå. Skrive, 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 tænke, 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 tænke. Cykel, cykel, sport, sport, punkt, punkt, spørg, spørg. Læs, læs, prøve, prøve, lavermad, lavermad, forstå, forstå. Skrive, skrive, tænke, tænke, tale, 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 tale. Fylde, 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 ros, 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 ros. Ankomme, ankomme, ankomme,
Ankomme. Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Betale. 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 Undersøgelse. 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 Bro. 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 Få. Få.
få, få, finde, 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 finde. Kontakt, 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 lære, lære, afslut, afslut. Spise, spise, hvile, hvile, betale, betale, undersøgelse, undersøgelse. Bro, bro, få, få, finde, finde, kontakt, kontakt. Dyrke, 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 maling, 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 maling. Tage, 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 håber, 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 håber. Smil, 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 tur, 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 tur. Skubbe, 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 følge efter, følge efter, følge efter, følge efter. Bekymre, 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 søn, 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 søn. Dyrke, dyrke, maling, maling, tage,
tage håber håber smil smil tur tur skubbe skubbe følge efter følge efter bekymre bekymre søn søn had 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 undskyldning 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 trøm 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 sælge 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 låne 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 råbe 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 kærlighed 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 god fornøjelse god fornøjelse god fornøjelse god fornøjelse trække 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 køer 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 had had undskyldning undskyldning trøm trøm sælge sælge låne låne råbe råbe kærlighed kærlighed god fornøjelse god fornøjelse trække trække køer køer
dræbe, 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 børste, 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 børste. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. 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 Blæsende. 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 Post. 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 Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Post. Post. Grim. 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 Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Blæse.
Blæse. Besøg. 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 Sende. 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 Ørn. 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 Sure. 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 Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sende. Sende. Ørn. Ørn. Sure. Sure. Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. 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 Thirsty. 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 Begge. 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 Baglæns. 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 Svag. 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 Rundom. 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 Stærk. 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 Bag. Bag.
bag bag ret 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 syg tørstig tørstig begge begge baglæns baglæns svag svag rundom rundom stærk stærk bag bag ret ret tynd tynd sulten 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 billig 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 røg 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 lige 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 et hul et hul et hul et hul låse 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 store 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 sammen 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 roman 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 før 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 sulten sulten billig billig røg
Røg. Lige. Lige. Et hul. Et hul. Låse. Låse. Store. Store. Sammen. Sammen. Roman. Roman. Før. Før. Fraværende. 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 Grund. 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 Sejr. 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 Formue. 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 Trin. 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 Pa. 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 Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Mod. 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 Fraværende. Fraværende. Grund. Grund. Sejr. Sejr. Formue. Formue. Trin. Trin. Pa. Pa. Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod.
Bro. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Hemmelighed. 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 Klar. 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 Yay. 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 Lick. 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 Stolthed. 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 Bombe. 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 Bro. Bro. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. Vild. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. Klar. Jage. Jage. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. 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 Glæde. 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 Besked. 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 Blod. Blod. Blod.
blod, mønt, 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 kæmpestor, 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 fængsel, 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 scene, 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 stemme, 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 kyst, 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 måltid, måltid, glæde, glæde, besked, besked, blod, blod, mønt, mønt, kæmpestor, kæmpestor, fængsel, fængsel, scene, scene, stemme, stemme, kyst, kyst, muskel, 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 tidsplan, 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 frisk, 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 helt, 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 vagt, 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 hukommelse, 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 dal, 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 billede, billede,
billede, billede, befrygt, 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 befrygt. Skov, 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 muskel, muskel, tidsplan, tidsplan. Frisk, frisk, helt, helt, vagt, vagt, hukommelse, hukommelse. Dal, dal, billede, billede, befrygt, befrygt, skov, skov. Eksamen, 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 fabrik, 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 fabrik. Kvinde, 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 myg, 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 myg. Indsamle, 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 helt vildt, helt vildt, helt vildt, helt vildt. Glinte, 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 knogle, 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 knogle. Kontanter, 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 skal, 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 skal. Eksamen, eksamen, fabrik, fabrik, kvinde,
Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bede. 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 Efly. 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 Helbred. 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 Hej. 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 Søl. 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 Sprog. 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 Fejl. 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 Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede. Efly. Efly. Helbred. Helbred. Hej. Hej. Søl. Søl. Sprog. Sprog. Fejl. Fejl.